Basse det allesammen, det er Kovacic og Katrine her, og vi er tilbage med noget mere Lucky Island, og i dag spiller vi Jurassic. Der er en masse jeg ved faktisk ikke, om der er en masse dinosaurer. Jeg ved faktisk slet ikke, om der er nogen dinosaurer. Jeg ved bare, at det her det nok skal blive rigtig hyggeligt. Okay, der er virkelig mange Lucky Blocks til gengæld. Det må man nok sige. Men der er der dinosaurer. Prøv at kigge igen på min. Nå, det ved jeg ikke. Jeg kiggede ikke. Det er jo selvfølgelig en god forudsætning, når du siger, prøv at kigge ind på midten, men... jeg er oppe at flyve lige nu, så det er hyggeligt. Ja, ja. Jeg vil gerne ned igen, jeg vil gerne ned igen. Okay, jeg er blevet ramt igen. Jeg har fået rigtig mange potions. Hvad skal jeg bruge dem til? Okay, det er splashet på mig. Sådan der. Oh. Nej, hvad? Så sætter jeg mig bare ind i en trap, og jeg kan ikke komme ud. Jo, du fuck, han er flabet. Du bare smadret under jorden under dig. Ja, det gør jeg også. Sådan der. Jeg kan ikke lide om. Vi skal lave en pickaxe. Så vi kan mine nogle af alle de der blocks, og sådan lidt forskellige års og sådan. Er der noget crafting? Nej, jeg har ingenting overhovedet. Jeg er ved at dø til gengæld, så det er rigtig lækkert. Jeg var solgt... Okay, han er stadig i live. Okay, han er faktisk... Han skal ikke slå på den der Just a Normal Pick, så bliver jeg godt nok rasende. Så. Kan jeg godt smide potions på mine holdkammerater? Kun godartede potions, tror jeg. Seriøst? Ja, det er jeg temmelig overbevist om. Oh. Nå, men altså, det er jo... Det er fordi, jeg tror, de har fundet ud af, at folk er nogle syge mennesker, som tænker, åh, det er en rigtig god idé. Tak. Katrine, kommer du ikke lige herind sammen med mig? Hvorfor? Så slår vi på den der Just a Normal Pick, og så dræber vi den, og så får vi noget godt. Jeg skal lige have et svær først. Sådan der. Jeg hygger mig lige herinde med den. Nej, hvad? Hvad så? Døde du? Det er tæt på. Jeg var ikke lige ops på. Jeg var ikke ops på, at den ville sende små zombier afsted, og jeg kunne ikke stikke af. Som eksploderede, wow. Så sådan nogle kamikaze... Wow. Ja, det var ikke så fedt. Ellers så jeg haft bare ekstremt. Fik du hjelmen? Ja. Hvad gør den? Det ved jeg ikke, tager den på. Den er cool. Hvor er den der? Okay, pas lige for på. Vores holdkammerat er lige død til en zombie. Jeg kan ikke tage den på. Jo, du kan. Hvorfor? Ja, kan du ikke det? Må jeg lige se den? Tag den lige her. Nej, den skal være i den anden hånd. Nå. Right click eller sådan noget. Sådan der, sådan på. Nå, sådan der. What? Ja, det er så selvfølgelig lidt uheldigt, at du bruger et kvarter og bliver angrebet. Så du kan ikke smadre det der. Ej. Bare løb ind til... Men var der veje ind til midten? Pas nu på, Katrine. Bag dig. Eller også så bare dø det lige meget. Så kan vi tage en ny runde. Wow. Cool. Okay, ny runde. Ja, det kan godt være, vi bliver nødt til. Så den her gang, så vil jeg lade være med at prøve at slå på en af de der sindssyge zombier. Jamen, jeg troede jo, at fordi jeg havde garderet mig ved at, ligesom at pakke mig ind, at vi så var i sikkerhed. Men nej, så kom der sådan nogle små psykopat zombie pigmen, der bare eksploderede, og så mister man rimelig hurtigt sit liv. Altså, jeg vil nu også sige, det er ikke fordi, at mit net er super godt, og det er alt det hoppede bare rundt. Ved du hvad, du skal ikke komme med dårlige undskyldninger for, hvorfor du er dårlig. Du skal bare acceptere, at det ikke gik godt, og det er bare sådan, det er, okay? Okay. Yes. Sådan der. Vi har den her. Vi har den her. Jeg tror på os. Jeg ved, vi kan. Vi Superman Go, Katrine og Kovemusen. Jeg skal lade være med at omtale mig selv som Kovemusen. Det skal jeg virkelig. Yeah. Men stjal han lige min diamond, som her? Den lille skane? Hvorfor får jeg kun potions? Altså, jeg kan ikke få andet end de potions. Nej, det er da kun godt for os. Nå. Ja, jeg fik lige taget alle mine... alle mine diamond blocks, altså diamond ores. Fik du lige en trap? Mm. Nå, okay. Er der et crafting table et eller andet sted? Derovre. Du fik da en trap. Hvor? Den her lucky block trap. Nå! Så skal du da lade være med at sige, at du ikke fik en trap. Jeg vidste ikke lige...
Jeg spørger endda direkte, og så vælger du at lide. Instant damage, godt. Ja, det er instant damage, så det er vel udmærket. Det er bare forudsat, at du rammer folk, så giver den okay med skade. Man splash on... Okay. Hvad? Nå. Jeg prøver bare lige at holde styr på alt mit... Ja. Jamen det skal du simpelthen også have lov til. Jeg får seriøst bare dårlige ting, altså. Så giv mig dog fred. Jeg kommer ned igen, og sådan der, vi går bare ned her, tænker jeg, og så bum. Hvor er der crafting table? Der er crafting table her på øverste etage. Og nej, jeg snakker... Seriøst? Ja. Jeg har lige været der jo. Ja, det er da godt med på. Ej, hvor er jeg blind. Jeg er virkelig blind. Wow. Ja, det er du faktisk. Det er ikke helt forkert. Hvad skal du bruge? En stik, eller hvad? Ja. Okay. Har du et svær? Jeg har lige lavet et. Jeg har et sharpness 2 sten. Ja. Vil du give mig en stik? Ja, ja. Sådan der. Vil du have mit sharpness 2 sten? Nej, det vil jeg gud ikke. Nå. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge det til. Jeg har en bedre ting. Det minder mig om, du kan ikke mind den her, der er lucky block her. Nej, det ved jeg godt. Du har prøvet. Nej. Jo, du har. Kan jeg egentlig mine den? Nej, det kan jeg ikke engang. Ellers så vil jeg jo ikke sige, at du kan ikke mine den her lucky block. Jamen, jeg troede bare, at det var, fordi jeg ikke måtte mine den der lucky. Nå, men du kan ikke. Okay. Så har jeg sagt, du må ikke mine den, eller du skal ikke mine den. Nej, så får jeg et diamantsværd. Nice. Så har du to. Så kan du lave fuld barbarian, og så bare gå brrrr. Brrrr. Gør lige dit brrrr. Det er sådan nuttet. Hey, har du noget... Har du noget, hvad hedder det, mad? Lader du ikke mad? Nej. Pas på, der er nogen, der skyder efter os. Du skal ikke gå ind gennem huset. Okay? Hvad skal der der? Der er TNT, der eksploderer. Så man skal ikke gå ind igennem huset. Jeg springer det lige i luften. Ja, det var jo en rigtig god idé. Nu kommer specielt du også til... Jeg kan komme nogen vegne. Jamen, jeg sagde jo til dig, lad være med det. Så er det en anbefaling, som jeg ligesom står ved og mener og holder ved. Jamen, så går vi da bare hver for sig. Det er også hyggeligt. Ja, yeah, det er bare... Hold on. Team Spirit. Yeah. Yeah. Det kan vi lide. Det kan vi rigtig godt lide. Vi kan rigtig godt lide, når man ikke er på hold sammen, men er på hold sammen alligevel. Nå, jeg får det bedste ud af det. Jeg nyder min tilværelse som en fri mand, som man siger. Frimand. En frømand. Frimærke. Nej, det er overhovedet ikke det, jeg siger, bro. Sikker? Jeg er temmelig sikker. Okay. Jeg er temmelig sikker. Det var sjovt. Nej. Jo, det var. Nej, overhovedet ikke. Nå, jeg er til gengæld en frømand nu. Og jeg smutter videre og laver diamond chestplate. Okay, jeg kunne måske egentlig også. Skulle jeg lige samle nok til også at kunne lave en diamond hjelm? Lad dog være, mennesker. Kan I ikke holde op med at springe mig nu? Er du ved at dø? Hvad hvis de går efter mig? Så er jeg rimelig død. Nice. Så lad os lige håbe på, at de ikke går efter dig. Fordi det ville være lidt en skam, hvis du gik hen og døde. Så altså, jeg kommer nok til at dø, fordi jeg er ved at bygge mig over nu. Jamen, jeg vil savne dig, hvis du dør, okay? Nej, du vil ej. Jo, i virkeligheden. Okay. I Minecraft måske ikke så meget. Okay. Men vi er på hold sammen, så det bliver vi nødt til. Vi holder sammen. Her i familien holder vi sammen. Det er nemlig rigtig Per. Okay. Oh. Er det fra til 4 eller sådan noget? Ja, det er temmelig overbevist om. Okay. Hvor er du henne? Jeg er endelig bygget mig hen. Jeg er et eller andet sted her i midten. Er det dig, jeg kan se derovre? Nej, det er det ikke. Jo, det var dig. Mangler du en bue? Fordi jeg er rimelig meget bue. Bue for det. Mangler du en bue? Nej, jeg mangler et crafting table. Så hvis du kan lave det, vil jeg blive glad i stedet. Det er svært. Så laver jeg et til. Mangler du armor en eller anden slags? Hvad har du armor? Vil jeg hellere spørge i stedet? Bukser. Har du bukser? Ja, bukser.
Vil du have et chestplate? Det er dog ikke diamond, men vil du have et chestplate? Ja, der kommer en herhen. Prøv bare lige at lade være med at få... Nej, hun hopper ned. Okay, de er på vej herhen. Kan jeg se. Okay. Jeg spiser lige hurtigt. Det lækker yb for mig. Ja. Oh shit! Oh shit! Lige pludselig skyder de bare efter mig. Det er bare sådan en kvarter efter, de har gjort det. Chestplate her. Og hjelm herover. Danke. Okay, jeg synes altså også, det hjælper heller ikke, at der kommer sådan kæmpe store eksplosioner. Nej, overhovedet ikke. Jeg må bare sige sådan. Pas på. Hov, nej, jeg kom til at kaste det på mig selv! Okay, det er selvfølgelig uheldigt. Healing til mig. Pas på, de bygger over nu. De kommer også fra den anden side. Åh nej. Jeg løber tør for pil. Nå, så lad os bare tage dem fra den anden side. Dem fra den anden side er hyggelige nok, tror jeg. Ja, de er også hyggelige nok. Ja, men de irriterende. Det lækker bare alt for meget, jeg kan ikke lide det. Du er ikke gået derned, vel? Nej, godt nok. Nej, jeg skyder dem med pile. Hmm. Der er også en anden, det der irriterende. Jeg har brugt alle mine pile, det er irriterende til gengæld. Der er nej. Voldsomt mange hold. Hallo. Holdsmål. Hvad nu? Så død dog, altså. Den ene person bygger herover nu. Jeg ved. Jeg tror, de er bedre end os. Det tror jeg ærligt talt ikke, de er. Men det kan godt være, de er bedre end dig, men de er fandme ikke bedre end mig. Det nægter jeg at tro på. Det gør jeg virkelig. Nå, lad os lige få dræbt dem, fordi nu begynder jeg at kede mig. Ja. Ja, det irriterer mig, at der ikke er nogen, der kommer herover. Altså, det er seriøst bare gø og gokke på eventyr. Det er også. Okay, okay, jeg har 20 pile nu til gengæld. Det er længe. Okay, det irriterer mig, det her. Det er virkelig irriterende. Nå, det går nok. What? Den her bue virker slet ikke, som jeg havde forventet. Det er jo svært at ramme folk, når det lagger hele tiden. Det lagger ikke. Jo, det gør. Nej. Bare fordi du er dårlig. Du skal ikke blame laggen, bare fordi du er dårlig. Jeg går lige ned og smækker en på siden af hovedet. Jeg havde det der isbur, de har. Ja, det er temmelig irriterende. Nej, lad nu være! Altså, de rammer mig hele tiden. Jeg er op imod en med fuld diamond gear. Er en shotgun bow god? Nej. Der er ikke rigtig nogen hold af de der... Hold nu op! Jeg ender med at dø. Der er en på vej hen til mig. Så jeg kommer op og hjælper dig nu, hvis du har brug for det. Jeg er død. Vel. Okay, det der irriterer mig ved ham her, ikke? Det er, han har sin, sit sværd, sin modsatte hånd af, hvad normale mennesker har. Ja. Ja, det kan jeg ikke finde ud af. Altså, jeg synes bare, det er irriterende, at det lægger rundt. Specielt med det der, det der, hvad hedder det? Jeg vil så også sige, det hjælper os heller ikke rigtigt, at vi ikke længere er et hold. Nej. Ja, farvel. Nej. Der er tre mod dig. Jamen, jeg tror på mig. Jeg skal jeg bare lige på afstand, og så lige... Okay, så er der vand. Det er selvfølgelig uheldigt. Jamen, så må de stoppe. Så, vi løber igen. Jamen altså, jeg tror stadig på mig. Jeg skal bare lige aflede deres opmærksomhed en lille smule. Du skal nok klare det. Nej, det skal jeg ikke. Men vi prøver, vi gør vores bedste, vi kan ikke rigtig gøre så meget andet i hvert fald. Så, jamen nu må de stoppe med det der. Jeg tror lige at... Det der vand, det irriterer mig virkelig meget. Okay, vi smutter herned, nej, det gør vi ikke. Okay, det gør vi så, vi smutter herned i stedet. Amen altså, det... Vi vil gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med på dagens video. Hvis I kunne lide den, smid videoen en like, smid også hjertens gerne en kommentar. Og husk at se med igen i morgen til en ny video. Vi ses. Hej hej.